I 1878 fik Anders Poulsen af sin chef på Kochums Mekanisker, hvor Anders arbejdede som modelsnedker, besked på, at han måtte bestemme sig for, om han ville arbejde på Kochums eller bage brød til sine kollegaer. Anders valgte det sidste, og sammen med sin kone Mathilda og en chat penge, som hun havde arvet, etablerede de deres eget hjemmebageri på Tallgatan i Malmø. I dag er 4. og 5. generation af Poulsen-familien aktiv i Pågen. Pågen er nu en af Nordens største bagerivirksomheder med 1400 medarbejdere, en årlig omsætning på 2,7 milliarder svenske kroner og egne salgsorganisationer i Sverige, Norge, Finland, Danmark og Tyskland og eksport til over 25 markeder foruden IKEA. Hver uge sendes 4 millioner poser brød ud af de 2 store bagerier i Malmø og Göteborg. Pågen har også egne møller, egen gærfabrik og sirupsproduktion. I Pågen har vi mange forskellige funktioner og afdelinger, men når man producerer frisk brød uden konserveringsmidler, som skal hurtigt ud på hylderne og sælges i hele Norden, kræver det et særligt stort fokus på samarbejdet mellem produktion og salg. Man har lite fördomar ibland när man kommer nya produkter och så går det inte så bra för produkterna, så tänker man bara, vad sysslar de där säljarna med? Man har varit här så länge och man har märkt när det strular med kartongerna är för dåligt klistrade och klipsen sitter fel, skivorna hamnar fel. Så tänker man, vad fan sysslar de med egentligen? Jag heter Therese och kommer ursprungligen från Malmö. Jag började här 94. Jag heter Magnus Lagerborg. Jag är 40 år och har jobbat här sedan 1996. Jag vet inte om det är någon av säljarna som egentligen har någon aning om vad vi gör på vår sida av väggen. Vi ser ju aldrig dem. De ser aldrig oss. Jag fick en förfrågan om det här med jobbytardag. Och personligen tycker jag det verkar intressant för att vi som säljare, vi får många frågor där ute som vi inte riktigt har svar på. Det är intressant att veta vad andra gör för att man får förståelse för någon annan människas jobb. Och när man väl kom in i bageriet och fick se paketeringen och fick se verkligen vad som kunde hända och hur viktigt det är att ställa maskin och de här bitarna. Magnus har ju så lätt för att prata med allt och alla. Han är säljare och det är imponerande hur mycket de kan påverka. Bara genom att visa sig i butiken. De står väldigt högt i kurs nu när man har varit där inne. Det jobbet de gör, de här små justeringarna för att det verkligen ska bli bra. Vi är en liten del av en lång kedja. Och är det någon länk som brister i slutändan så är det i regel säljarna som blir påverkade där ute, för då får de inte ut sina varor. Jag lägger ner rätt mycket själ i det jag gör. Jag trivs med mitt jobb och tycker det är fantastiskt roligt att komma ut och träffa kunder och sälja framförallt produkterna. Det är det som är mitt bidrag till Baka med kärlek. Baka med kärlek. Ja, vi tar hand om varandra. Jeg har arbejdet i Pågen i 5,5 år. De seneste 4,5 som administrerende direktør, VD som det hedder på svensk, for hele virksomheden. Og det har været en spændende og udfordrende rejse, som blandt andet har budt på et negativt resultat i 2012, afskedelse af 6% af arbejdsstyrken i 2013, 14% af alle funktionærerne og heriblandt et par direktører, store ændringer i organisation og arbejdsopgaver, optimering af stort set hele vores produktportefølje og lancering af nye produkter og kategorier, bygning af en helt ny produktionslinje, opkøb af konkurrent, lancering af brød i Tyskland, 4% forøgelse af markedsandelen i vores største marked Sverige, tildeling af den svenske levnedsmiddelsindustris eksportpris i 2013, nominering til European Business Award 2015-16 og senest en omsætning, et årsresultat og en medarbejdertilfredshed, som stort set aldrig har været bedre. Når jeg bliver spurgt, hvad jobbet som administrerende direktør går ud på, plejer jeg at svare, at det er at have fokus på 5 ting. En vigtig opgave er at have de rigtige mennesker ombord og have dem organiseret på den rigtige måde.
Ansvarlighed, synes jeg, er et ord, som ligger tæt på mig inde i ryggraden. Jeg har en far, der arbejder inden for politiet, og der arbejder man meget med ansvarlighed og tage hånd om de ting, der kommer. Jeg hedder Jesper Spure Olsen. Jeg er 31 år, uddannet sælger, arbejder for Pågen. Det personlige relation er alfa og omega som sælger. Så hvis ikke man har en god personlig relation til sine kunder derude, så får du heller ikke skabt en god udvikling og et godt salg. Jeg hedder Morten Manggaard, og jeg er afdelingsleder i Kolonial. Jesper han kom ud og besøger os på en af vores travleste måneder overhovedet. December måned, hvor vi får rigtig mange varer hjem, og vi hele tiden sælger mange varer. Bilka Hundi er min største kunde i mit område. Var jeg inde og besøge en dag i december, som er en travl periode for butikkerne, og hvor de generelt set har mange varer på lager, og opdager så, at det ligner et kaos. Der var i alt 558 poser brød. I forhold til en normal dag er det ca. 550 poser for meget, de har på lager. Så derfor så valgte jeg så at smøre ærmerne op og simpelthen gå i gang med at få styr på det lager. De varer, som jeg så havde fået gjort orden i på Pågens varer, jamen der fik jeg så mulighed for at eksponere dem ud i butikken. Det er sådan en ting ud over det sædvanlige, fordi det er normalt ikke noget, vi gør. Men det var en stor og vigtig kunde. Jesper, han er sådan en type, der godt kan lide at komme med nye idéer og komme med gode idéer og være sådan nytænkende. Jeg har arbejdet mig til at blive et ordensmenneske, fordi det har jeg ikke altid været. Jeg har også været teenager, som rodede i tingene og ikke havde styr på det ene og det andet. Jeg kan ikke lide, at tingene de ligger og roder for meget. Er der et brød, der ligger forkert på hylden, så lægger jeg det på plads. Det ligger nok i min krop og min natur og mit sind. Pågens kultur generelt gør, at man føler sig som en del af virksomheden, og man får lyst til at give den en ekstra indsats. Jesper var, da filmen blev taget, sælger på Sydsjælland, men er i mellemtiden blevet forfremmet til Key Account Manager i vores danske salgsorganisation. Når jeg ansætter mennesker, kigger jeg primært på 3 ting. Har de hjerte, hjerne og energi? Med hjertet mener jeg deres personlighed, empati, samarbejdsevner og den slags. Kan de blive gode kollegaer eller ledere for de mennesker, de skal omgås? Med hjerne mener jeg både intelligens og færdigheder. Er de dygtige, og kan de lære nyt? Og med energi mener jeg det drive, der gør, at der sker noget. At de er nysgerrige, opsøgende og stiller spørgsmål ved det konventionelle, får ting til at ske. Man kan have søde, rare og intelligente mennesker, der aldrig kommer ud af starthullerne. Man kan også have folk, der har masser af energi og farer fremad, men i den forkerte retning. Mest uhyggelige er mennesker uden hjerte, særligt hvis de får for meget magt, for eksempel har ansvaret for andre mennesker i en afdeling eller for hele virksomheden. Organisering af Pågen er også noget, jeg har stort fokus på. Hvordan man fordeler opgaver og ansvar kan være alfa og omega for god og dårlig trivsel og god og dårlig leverance. Jeg opdaterer personligt en gang hver måned eller hver anden måned vores organisationsdiagram med billeder, så jeg har styr på, hvem der er hvem, hvordan de er organiseret, og at der ikke sniger sig ekstra personer ind rundt omkring i organisationen. Det andet, man som administrerende direktør skal være god til, er at vise retningen. I Pågen har vi ingen store planer om at erobre verden eller blive størst og bedst. Pågen har eksisteret i mere end 130 år, og det vi arbejder mod er, at der også findes et Pågen for kommende generationer. Det kan umiddelbart lyde som en ydmyg og uambitiøs vision, men med tanke på, hvad fremtiden ser ud at byde på, er det nærmest ambitiøst bare at håbe på, at menneskeheden findes et par generationer fremme. I hvert tilfælde kan det kræve en del at kunne følge med udviklingen af nye muligheder og udfordringer. Visse fremtidsforskere spår, at halvdelen af alle jobs er overtaget af robotter om 20 år. Hvor det tidligere var arbejdsintensive jobs, der blev overtaget, er det nu service- og videnstunge jobs. Mange brancher bliver disrupted. Se bare på taxa- og hotelbranchen versus Uber og Airbnb. Jeg var i 2015 til en konference, der jeg hørte citatet fra Oracles tidligere CEO, at IT eats everything. Jeg tænkte meget over det, da som nu, hvordan mon produktion af brød kan blive spist af IT. Har lidt svært ved at forestille mig det. Det er noget nemmere at forestille sig, at detailledet, mange af supermarkederne, ikke findes om 20 år. 3D-print, robotter, social media, virtual reality,
mobile pay, droner, e-handel, big data, nanotech, biotech, gentech. Alt dette har vi bare set starten af. Det kommer til at ændre vores måde at eksistere på radikalt. Og inden for de næste 20-40 år forventer eksperterne, at artificial intelligence kører forbi menneskelig intelligens, og i en grad, så vi intelligensmæssigt vil være insekter i deres verden. Ingen af forskerne tvivler på, at det vil ske. The big question is, will they be good? 7 af de 12 største økonomier i 2030 vil være fra emerging markets. Nye coming-ups er for eksempel Bangladesh, Colombia, Marokko, Nigeria, Peru, Vietnam, Filippinerne. Verdens befolkning stiger fra i dag 7 til over 11 milliarder personer i år 2100. Af de ekstra 4 milliarder kommer de 3 i Afrika. Allerede inden 2050 fordobles Afrikas befolkning. 50% af jordens befolkning bor i byer. I år 1800 var det 2%. I 2025 vil der være over 40 byer i verden med mere end 10 millioner indbyggere. Byerne tager 0,5% af pladsen på jorden, men bruger 75% af ressourcerne. Hvordan får man fødevarer ind i de byer? Det kræver logistik og nytænkning. For ikke at tale om klimaforandringer og hvad det måtte betyde for produktion af fødevarer i fremtiden, eller muligheden for at bo og dyrke afgrøder i ekvatoriale og lavtliggende områder, eller trusler om terror, krig og flygtningestrømme. Så måske er det ikke så uambitiøst endda, at der også vil findes for kommende generationer. Det betyder aktuelt for vores ageren i Poken, at vi ikke låner penge i virksomheden, men finansierer alt med vores eget cashflow. Vi satser på nye markeder, produkter og produktionsfaciliteter, men ikke med risiko for, at det går ud over vores solide base. Og vi er tilfredse med, at vi arbejder os i den rigtige retning, også selvom det ikke går så hurtigt. Steg for steg. For at lykkes med det, udvikler vi i Poken hver andet år et antal strategiske prioriteter, som støtter op om retningen. Da jeg blev ansat i Poken som international chef, fortalte man mig, at hvis jeg havde en idé, så skulle det helst være noget, jeg kunne forklare i elevatoren op til første sal. Ejeren gad ikke at se på lange udredninger og powerpoints. For mig var det gyldne ord. Efter 13 år i Coca-Cola og Carlsberg var jeg efterhånden fed op med, at ingen beslutning kunne tages uden 100 analyser og præsentationer. Da jeg et år efter min ansættelse fik jobbet som administrerende direktør, var opgaven blandt andet at udarbejde en ny strategi og plan for Poken. Jeg begyndte med at lancere et 4-måneders projekt med overskriften Get the Basics Right. Planen var hurtigt at få den rigtige organisation på plads, de rigtige processer, systemer, værktøjer og fokus på de rigtige produkter og initiativer i salget. Da vi så kom frem til finansårets slutning i april, 4 måneder senere, kunne vi godt se, at vi hverken var helt eller halvt færdige med at get the basics right. Så vi besluttede i ledergruppen at bevare det som overskriften for det kommende finansår 2012-13. Og da vi et år senere konstaterede, at vi stadig var langt fra at have basen på plads, forlængede vi planen med yderligere et år. Men så var sporet for vores planer også lagt. Efter at have arbejdet 2 år med at få basen på plads og penge i kassen, blev overskriften at frigøre potentiale og skabe vækst. Potentiale i vores maskiner, varemærker, markeder, kunder og medarbejdere. Og så ellers få gang i produktion og salg, så vi hvert år frem i tiden kunne have en vis salgsvækst. Her i januar lancerede vi den sidste bølge, hvor overskriften er at blive excellent og skabe lønsomhed. De bedste friskbrødsbagerier i verden ligger på 6-8% i overskudsgrad, så der bør Poken også ligge. Og i både produktion, salg og administration har vi nu igangsat projekter for at blive excellente. Til hver bølge har vi endvidere udviklet et antal strategiske prioriteter eller must-win battles og tilhørende aktiviteter, som er drivende for hele organisationens prioriteter og fokus de efterfølgende 2 år. Hele planen kan skrives på én side, og alt videreføres ned i konkrete tertials- og månedsplaner for hver afdeling, som vi 3 gange om året tager en grundig snak om. Denne struktur giver et godt overblik og forståelse for alle, uden alt for meget administration og bureaukrati. Faktisk er den eneste administrative leverance, jeg kræver af afdelingerne i Poken, at de til hver tertial, altså 4 måneder frem, har 1 sides plan om, hvad de vil levere på aktiviteter og nøgletal, og at de altid arbejder med 3 tertialsplaner, altså 12 måneder frem for sig. Alt er baseret på princippet simplificer, fokuser, eksekver. Når mennesker, retning og planer er på plads, så er det vigtigt, at alle får den arbejdsro,
som det er nødvendigt for at kunne levere. Lad kreativiteten og initiativet blomstre, som hos disse 2 fantastiske kvinder fra Göteborg Bageriet. Vi börjar redan i omklädningsrummet. Vi ropar till varandra, hallå är du där? Ja, jag hör dig. Okej. Så då vet vi att nu är vi med. Precis. Och sen så är det full fart in i produktionen varje morgon. Mitt namn är Nubra Shamoun och jag är 45 år och har jobbat här i Pågen i 27 år. Jag heter Carina Johansson. Jag är 40 år. Jag har jobbat här i 10 år nu. Vi bakar ju en klassiker, hönökaka. De tidigare hönökakorna, så kan vi säga, de var ju lite kompakta och de blev torra ganska snabbt. Carina är, man kan säga, hon är ju proffset vid ugnen. Jag har jobbat där nästan 10 år. Ja. Men jag tror man tittar på saker och ting med nya ögon när man kommer till en ny arbetsplats. Så när Nora skulle lära sig ugnen så gick vi igenom allting. Och så kom vi till det här med mjölborstarna då. Så sa hon så här, men Carina, varför är brödet så högt och fluffigt innan borsten och varför är det så lågt efter? Så ser du, Carina, skillnaden? Den ena är ju tjock och fluffig, den andra är ju ganska tunn och platt liksom så. Den tryckte för hårt på brödet. Vi höjde upp den i ett högre läge. Vi visar dem till våra arbetskollegor som var runt omkring oss. Alla sa det, gud vad fina de är. Vad har ni gjort? Ja, har ni ändrat recept? Nej, sa vi har inte ändrat recept. Men så kom Henrik Solskär. Han är ju försörjningschef. Vi bara visade den här grejen. Och då så sa han direkt, så här ska ni köra från och med imorgon. Sen efter det så jobbade vi över i flera månader. Jag tror i 3 månader jobbade vi över nästan flera dagar i veckan. Jobbade vi över. Men vi gjorde ju det för att vi tyckte att det här var så himla roligt. Ja, försäljningen ökade ju kraftigt. Man kände att något man har gjort, det har ju liksom givit resultat. Så det gör att jag är stolt att jobba på Pågen. Ja, för mig så är det viktigt att ens engagemang tas tillvara. Att man är en del i hela arbetslaget. Alltså det är så att det kan ju fastna och bli så ibland. Det fastnar och så blir det olika former. När de kommer så ser de ju lite söta ut. For mit vedkommende betyder det, at jeg skal forsøge at holde bestyrelse, ejeren, journalister og andre beskæftiget med andet end at forstyrre medarbejderne i at levere. Og det kan være en udfordring. Arbejdsro betyder også, at man ikke hele tiden skal ændre på forudsætningerne, på processer, mål, organisation, systemer osv. Og hvis man gør det, at alle forstår, hvorfor tingene ændres. Jeg var for nylig på en VL-konference, som blev afholdt på Københavns Universitet, hvor blandt andre finansminister Claus Hjort Frederiksen var gæstetaler. Emnet var, hvordan får vi gang i Danmark? Da han var færdig, spurgte en af tilhørende, hvad Claus Hjort forventede af os erhvervsledere. Hans svar synes jeg vældig godt om. Han svarede, at det havde han ikke forstand på eller vidste så meget om. Hans opgave var bare at fjerne alle forhindringer for os i erhvervslivet, og så var resten op til os. Som administrerende direktør ser jeg lidt min rolle på samme måde. Når de rigtige mennesker er ombord, retningen og planerne ligger klar, ja, så skal jeg bare sørge for at gøre det let for medarbejderne at levere. Fjerne forhindringer på vejen, løse eventuelle uoverensstemmelser, kort sagt skabe arbejdsro. Og så skal jeg sikre, at der er en god og positiv kultur i virksomheden. I Pågen kunne jeg, da jeg begyndte, konstatere, at der var gode og dårlige kulturelementer. De dårlige var silokulturen, hvor man synes, at dem i de andre afdelinger er nogle fjolser. Brokkekulturen, hvor det altid er nogle andres skyld, at tingene ikke fungerer. Og frygtkulturen, frygten for at begå fejl, for skæld ud eller blive fyret. Der var også en masse gode kulturelementer. Og det vi gjorde, var at visualisere og fremhæve de gode, og iværksætte initiativer til at eliminere de dårlige. Jobbyttedage, som den første film beskrev, er et eksempel på et initiativ, der skulle være med til at fjerne silokulturen. Og filmene, som jeg har vist i det foregående, har været et vigtigt element i arbejdet med kulturen. Serien af Bager med kærlighed film var faktisk inspireret af noget lignende, som Carlsberg engang havde gjort, da jeg var medarbejder i virksomheden. Man havde lanceret, at
Carlsberg løfter holdet og vist historier om, hvordan for eksempel en dansk bryggerimedarbejder fra Fredericia havde rejst til Kina og hjulpet et kinesisk bryggeri med at fikse en problematisk produktionslinje. Han løftede holdet. Eller om Carlsbergfonden, der årligt donerer 200-300 millioner danske kroner tilbage til samfundet, uden at prale med det. Fonden løfter holdet. Eller da en overlæge fra Skyby sygehus fortæller, hvor glad han er for, at Carlsberg har betalt en ny kræftscanner, og at han aldrig i sit liv vil drikke Heineken, Stella Artois eller nogen anden øl igen. Det fik tårerne frem i øjnene og skabte stolthed og engagement hos os medarbejdere. Da ledergruppen præsenterede Pogenplanen for perioden 2013-14, parkerede vi samtidig de 4 værdier, som tidligere havde været defineret, og som ingen kunne huske, og som ikke rigtig betød noget for nogen. I kender det alle sammen, 3-4 ord som innovativ, kommerciel, effektiv, engageret, kreativ, eller hvad det nu er. De står et centralt sted på hjemmesiden, og man skal huske at flette dem ind i sine taler og indlæg og på interne møder. I stedet blev vores payoff, Pogen bærer med kærlighed, etableret som også værende vores værdier. De forskellige film, hvoraf jeg bare har vist et udpluk, visualiseret ved hjælp af rigtige medarbejderhistorier, hvad det vil sige at bage med kærlighed. En masse andre initiativer som en årlig personalefest, månedens bager med kærlighed forbillede, kommunikationsskærme og meget andet, bygget videre på temaet i løbet af årene. Det er en styrke, at værdierne Pogen bager med kærlighed endda er noget, som mange forbrugere kender til. Det står på POS-materialer, brødposer og de fleste steder, hvor Pogen-logoet vises. Det har vist sig at være en brugbar overskrift for værdierne i Pogen. Vi bærer med kærlighed, når vi forbyder vores bønder at bruge rensningslam på markerne, eller når vi donerer brød til hjemløse og flygtninge, eller når vi hjælper medarbejdere, som har været udsat for sygdom, i gang med at arbejde igen. Men også når vi afskeder medarbejdere eller kører store spareprogrammer, for at Pogen kan fortsætte med at være en sund og velfungerende virksomhed. Culture beats strategy. Det har jeg bestemt lært de seneste år. Og når man har gode værdier og en god kultur i en virksomhed kombineret med de rigtige mennesker, som er organiseret fornuftigt, en klar retning, solide, fokuserede planer og arbejdsro, så behøver man ikke at bruge så meget tid på kontrol, detailstyring, ildebrandslukning og konflikter. Tingene løser sig selv, mennesker trives, og resultater på top- og bundlinje følger med. Jag trivs med mina arbetskamrater. Vi är som en familj. Vi brukar också fira lite med någon fin kaka och tårta och sånt. De vet jag är den mest som älskar tårta. Jag fick en sån smeknamn, Tårtamannen. Jag heter Amir Omer Hodžić. Jag är 51 år gammal, kommer från Bosnien. Vi kom till Sverige 1993, 2 januari, mitt under kriget. Så det var tuffa tider. Jag började jobba på Pogen 2001. Jag är ganska självständig i mitt jobb. Min arbetsplats ligger där produktionen börjar. Jag jobbar inte direkt med degar och allt, men jag är involverad ganska mycket. Jag har jobbat på 2 arbetsplatser till, men detta är bästa. Det är ingen snack. Jag själv försöker göra mitt bästa varje dag. Det är det första som jag tänker när jag är på jobbet. Men också, man ska ha roligt. Det är inte bara jobb, det ska vara också gemenskap. Vi brukar äta alltid samma tid på torsdagarna. Både chefer med oss också, våra driftledare som sitter med oss och skojar. Det är jättetrevligt. Folk brukar säga fredagsmys. Vi säger torsdagsmys. Jag har en del snack med de killarna som jobbar på natt. Vi brukar spela fotboll på fredagarna. Mina arbetskamrater, de sa en gång, ja, vi ska vinna över gubbar från Bosnien. Då vann vi 3-4 veckor i rad. Då blev de förbannade. Ja, vänta, vi ska vinna, men varje vecka vinner vi. Vi är som en familj. Peče sa ljubavlju. Det betyder baka med kärlek.